Hvad betyder den nye verdensorden for Europa? Det undersøger jeg i denne serie, og i det her program ser vi nærmere på Arktis, der er blevet en skueplads for stormagternes rivalisering og magtkampe. Men spørgsmålet er, hvilken rolle EU skal spille i regionen. Det diskuterer jeg med mine to gæster. Mit navn er Christian Foller. Velkommen til. Og også velkommen til mine to gæster. Martin Breum, journalist og forfatter. Du skriver meget om Arktis. Hvordan har du fået interesse for det? Jamen, der sker uendelig meget i den arktiske del af verden, som er vigtig for os i Danmark og Europa. Der er bare alt for få, der ved noget om det, og derfor så bliver der truffet en masse beslutninger, heldigvis for det af dygtige mennesker, men de bliver ikke udsat for ordentlig demokratisk debat. Og derfor har jeg sat mig for at medvirke til at kaste lidt lys i mørket og fortælle, hvad der sker i den arktiske del af verden, også her i rigsfællesskabet i Danmark, men også i det bredere Arktis, fordi det er så utrolig vigtigt for alt, hvad der sker i Danmark og Europa, og så vi får en ordentlig demokratisk debat om det. Så tak for invitationen. Jamen, selv tak. Og hvis man vil følge med, så er det blandt andet i Weekendavisen, at man kan læse dine artikler. Og også velkommen til dig, Martin Lidegaard, tidligere udenrigsminister og medlem af Folketinget for Radikale Venstre. Du har også en stor interesse for Arktis. Hvordan er den opstået? Jamen, min familie først og fremmest har boet mange år i Grønland, og jeg har selv kommet utrolig meget i Grønland, nærmest hvert år, tror jeg, i hele mit liv, og kender derfor også rigtig mange mennesker i Grønland. Så det har min naturlige personlige interesse, men så er det jo fuldstændig rigtigt, som den anden Martin siger, at det her tema er jo nok det område, hvor Danmark har mest at skulle have sagt udenrigspolitisk i verden. Fordi vi er en lille småstat på alle andre områder, som har beskeden betydning, hvis vi skal være ærlige. Men på det her område, der er vi faktisk en stormagt kvæg rigsfællesskabet, Grønland og Færøerne. Det har haft meget lidt opmærksomhed i Danmark, men det har fået mere, skulle jeg hilse at sige, i de seneste år efter Trumps køb især. Men simpelthen også fordi, at nu smelter isen deroppe, nu begynder transportruterne at åbne sig, og nu begynder stormagternes interesse virkelig at gøre området til et hit politisk tema. Og der er for en småstat som Danmark, der bliver det jo interessant og svært. Og man, i den grad. Ja, Martin. Hvis jeg må tilføje bare lidt polemisk til det, Martin Lidegaard siger, jeg er fuldstændig enig. Men der er jo det interessante ved det, når man siger, at rigsfællesskabet er en arktisk stormagt. Det er jo rigtigt, at det fylder kolossalt meget, men det er det jo kun i kraft af Grønland. I Grønland der er der en del, der tænker, når danskerne siger, at vi er en arktisk stormagt, nej, det er vi ikke. Grønland er en arktisk stormagt, og så er der to andre dele af riget, der hænger sammen med Grønland. Det, jeg så har inviteret ind for at tale om, det er det her kapløb om Arktis og hvordan Europa skal forholde sig til det. Det blev jo lidt indledt i 2007, da russerne pludselig plantede et flag på Nordpolen ved hjælp af sådan nogle mini-ubåde. Hvorfor er det her kapløb er blevet sat i gang? Altså, Martin var lidt inde på noget med isen smelter. Kan du sige lidt om, Martin, hvad er det, der sker? Hvad er det, der forandrer sig? Ja, jeg tror, det er værd at hæfte sig lige ved det flag, du nævner, som to russiske mini-ubåde plantede i 2007. De dykkede fra selve Nordpolen et hul i isen, sendte de to små ubåde 4.300 meter ned på bunden, og bang! Med en robotarm planter de det russiske flag på bunden. Det er jo et fabelagtigt symbolsk tegn på det, vi nu kalder stormagtsrivaliseringen i Arktis. Det, du kalder kapløbet om Arktis. Altså, hvor USA, Rusland, Kina især gør sig gældende, fordi alle disse nye muligheder åbner sig i Arktis. Det er første gang i menneskets historie, at et helt nyt ocean åbner sig. Det sker jo i kraft af isens forsvinden. Og så pludselig er der en dynamik, der er et magttomrum, som stormagterne nu har travlt med at fylde. Og det er så det, derfor vi står her og diskuterer, hvilken rolle kan andre spille, sådan at den stormagtsrivalisering ikke får så ubehagelig en karakter, at den ligesom ødelægger de muligheder, der er for fredelig sameksistens og økonomisk udvikling til gode for alle dem, der færdes og bor, de 4 millioner mennesker, der bor der, og os andre, som er så afhængige af den udvikling i Arktis. Så det, der i øjeblikket finder sted, det tror jeg, man bedst kan karakterisere ved en hastigt eskalerende stormagtsrivalisering, hvor især amerikanerne inden for de sidste 2 år har, lad os sige, mobiliseret en kolossal masse kræfter, både militært og diplomatisk og økonomisk, som de nu sætter ind
for at inddæmme Kinas interesser i området, og så for at modvirke det, som amerikanerne ser som en alt for overdreven russisk militarisering af det arktiske. Og der sidder vi jo så, som Martin Lidegaard så fint siger det, i virkeligheden med nogle ret enestående muligheder for at påvirke situationen, sammen med EU måske, eller kvæg andre alliancer, som vi som en slags arktisk stormagt kan skabe. Martin, du har jo siddet inde i det politiske maskinrum og været udenrigsminister. Er der et kapløb i gang? Føles det også sådan, når man sidder med magten og er med til ministermøderne i EU, og der er sådan en stor politisk rivalisering? Altså, sådan føltes det ikke, da jeg sad der. Det er jo 5 år siden allerede, og dengang var det svært at få EU til at interessere sig for det her. Jeg inviterede den daværende EU's udenrigsminister, højtstående repræsentant, mange gange derop. Jeg inviterede John Kerry, der var udenrigsminister i USA, og de var alle sammen venlige og sagde, det ville vi meget gerne, men de kom sgu aldrig. Den eneste, der kom, det var den franske udenrigsminister. Men nu sker der noget, og altså, det er der ingen tvivl om. Og hvad der lige har trigget det, kan man diskutere. Men jeg tror personligt, at det, der sådan har været dråben for USA's vedkommende, det er, at Kinas stadig større, kan man sige, investeringslyst og interesse i området, kombineret med Ruslands, kan man sige, genopliven af en del baser, som jo ifølge Rusland har et civilt formål primært, sådan som man er klar til, når man begynder at kunne sejle over Nordpolen i stedet for ned gennem Suezkanalen. Og det er der også noget om. Altså, der skal jo være forsyningssteder, der skal være beredskab. Men det er klart, at alle de flybaser og flådebaser kan jo også anvendes militært. Og det ved russerne udmærket godt, og det ved amerikanerne i særdeleshed. Og derfor så er det bare blevet hot på en anden måde. Og det er det også nu. Og på den måde, skal vi til at indstille os på i Danmark også, at det her er noget, vi kommer til at prioritere mere og mere. Og hvis du skal komme et eksempel. Da vi forhandlede forsvarsforliget for det nuværende forsvarsforlig for 4 år siden, der kæmpede vi for at få lidt ind til Arktis. Og folk synes, vi var sådan lidt skøre. Og så lavede man en stor rapport, hvor man sagde, okay, vi kan godt bruge 130 millioner kroner, hvis vi virkelig vil, men så kan vi altså heller ikke bruge mere. Og det puttede vi så ind, og det var umuligt at få forsvaret til at sige, at der var brug for flere investeringer derop. Så kom Trump, og så kom kravet op, at vi skulle til at have lidt mere overvågning og sådan noget. Og bum, ud af den blå luft kom behovet for 1,5 milliard i øget kapacitet til Arktis, som vi vedtog her for 14 dage siden. Og nu er alle enige om, at det ikke er nok. Der skal klart mere fokus. Det er bare sådan, altså hvor hurtigt det er gået, ikke, på 3-4 år i både dansk forsvarspolitik, dansk udenrigspolitik og i også det interne forhold. For det er jo rigtigt, som Martin Breum siger, vi er ingenting i Danmark syd, om man så må sige, alene. Og derfor er den vigtigste forudsætning for, at vi kan håndtere denne situation, det er, at vi har enighed internt i rigsfællesskabet. Og det har vi ikke altid. Og grønlænderne synes på mange måder, at vi har bestemt for meget på det udenrigs- og sikkerhedspolitiske. Og der vil du også kunne se et ryk i det danske politiske landskab, hvor den danske udenrigsminister og statsminister siger ting, der var utænkelige for bare 3-4 år siden. Nemlig, kom grønlænder, I skal selvfølgelig være med til at definere vores fælles udenrigs- og sikkerhedspolitik. Og det er ikke bare Danmark, der skal det. Det skal vi gøre sammen. Og det mener vi, fordi vi er godt klar over, at vi er en meget lille spiller, hvis ikke grønlænderne har lyst til at arbejde sammen med os. Omvendt vil jeg våge den påstand, at der også er kommet en større bevidsthed i Grønland og Færøerne om, at det måske egentlig ikke er det værste sted at have et samarbejde med en anden småstat, nemlig Danmark, i det her lidt stormfulde hav, vi sejler ud på nu. Der sker altså en intensivering af den her stormagtsrivalisering, hvis jeg hører jer rigtigt. Det, de så kæmper om, stormagterne, det er så adgangen til ressourcer jo. Der er mange mineraler, olieforekomster, sjældne jordarter. Så er det også det her med sejlruterne. Altså, at der simpelthen vil være mulighed for at spare masser af tid, og derved også mange penge i forhold til sejladsen mellem Atlanterhavet og Stillehavet, og derved også altså mellem Kina og USA og Europa. Hvorfor er det, at stormagterne så ikke kan blive enige om, hvordan man skal fordele den ressource eller de interesser, der er? Altså det, man først og fremmest skal forstå, tror jeg, med sejlruterne, det er, at der er skabt en ny mulighed for at komme fra, lad os sige, den vestlige verden til Asien på en kort bane.
Det ændrer jo hele klodens indretning, kan du sige, for fragt, for al trafik, der stadig foregår med skibe, der er det jo sindssygt vigtigt. 90% af alle de varer, der flytter sig mellem kontinenterne, flyttes jo på skibe, og hvis du pludselig kan spare 30% af ruten, så er det indlysende, så får det konsekvenser for industrier i stort set hele verden. Så det er også folk i Singapore og Indien, der følger med i udviklingen af de nye arktiske sejlruter. Fordi de vil tabe penge. Eller fordi de skal også sejle den vej. Hvad ved jeg? Altså, der er bare kolossal interesse for denne nye dynamik på landkortet. Det kan være lidt svært for landkrabber som os andre at følge med i, hvorfor det er så vigtigt. Men spørg russerne. Den russiske økonomi er fuldstændig afhængig i dag allerede af de indtægter, der kommer fra den arktiske del af verden. Og hvis mere af det skal sejles i Nordøstpassagen nord om Rusland, hvor isen jo nu er væk i stadig større dele af året, ja, så får det helt afgørende indflydelse på Ruslands fremtid. De har allerede nu lavet alliancer med Japan og Kina om leverancer af naturgas netop fra det allernordligste Rusland via Nordøstpassagen, og så videre og så videre. Så for Rusland er Nordøstpassagen et af de allervigtigste udviklingstræk overhovedet i deres nation i dag. Og det forsvarer de jo så med deres flåde og deres fly, deres militær, og det får så til tider en karakter, hvor andre nationer opfatter det som aggressivt. Så er der også noget teknik med, at de hævder, at en del af Nordøstpassagen faktisk er russisk farvand, og at andre derfor skal bede om lov for at sejle igennem. Og så siger amerikanerne, og med dem danskerne, nej, det er internationalt farvand, og der er freedom of navigation, altså alle har ret til at sejle på disse strækninger, og derfor nytter det ikke noget, at russerne tager monopol og siger, nej, man skal spørge om lov først. Og det er så betændt, at man nu taler om det som en meget voldsom militær sikkerhedsfaktor eller trussel, fordi hvis amerikanerne insisterer på at sejle igennem for eksempel med et flådeskib fra deres marine, jamen så opstår der en regulær risiko for en militær konflikt bare om det farvand. Så de her sejlruter er alt andet end ligegyldige. Kineserne er stærkt interesserede, fordi det også skaber en mulighed for dem for at importere olie og vigtige råstoffer af andre kanaler end de smalle stræder nede i Asien, som er sårbare i tilfælde af for eksempel en konflikt med USA om det sydkinesiske hav osv. osv. Så de her sejlruter er tæt vævet ind i den geopolitiske udvikling, og især for Rusland og Kina. Især for Rusland og Kina, ja. Det er jo også en region, som man kunne tænke var meget vigtig for Europa, særligt de muligheder, der eksisterer med sejlruter, men også mineraler jo, og så videre. Og den måde, man organiserer Arktis på, det er gennem det arktiske råd, det er der, man forhandler med hinanden, de aktører, der er på banen. Men EU har ikke siddet i det arktiske råd. Hvorfor egentlig ikke, Martin? Det er et godt spørgsmål. Min oplevelse er, at man er ikke rigtig vågnet op til hele den nye virkelighed, som jeg synes, Martin Prehm beskriver meget præcist. Altså, man har lavet for første gang dog, skal siges, her for et års tid siden eller halvandet, en såkaldt arktisk strategi eller roadmap. Men altså, jeg er ikke imponeret, lad mig sige det lige ud. Altså, man har intentionen, man ved godt, det er noget, man skal holde øje med. Men man skal jo tænke på, at EU har også en del andre ting at holde øje med. Sydpå har man hele Mellemøsten, som USA er på vej ud af, og man skal finde ud af, hvordan håndterer man det. Man har hele Afrika-problematikken, og hvordan man, hvor der også er en stor rivalisering mellem Kina, Rusland, USA og Europa, og som de sydeuropæiske lande naturligt er meget optaget af, så er der hele Østeuropa og det, man kunne kalde de tidligere Sovjetunionen, helt det østlige partnerskab, som man kalder det, hvor USA også siger, det er altså jeres område, det er ikke vores. Og vi går ud fra, at I holder styr på det. Så man har ikke kigget så meget nordpå, og det er ikke gået helt op, tror jeg, for de andre europæiske lande, hvor store geopolitiske og økonomiske interesser, der egentlig er på spil. Men de begynder så småt. Men kunne det være noget, man skulle altså gøre mere ved fra europæisk side, og kunne vi ønske os det i Danmark? Fordi vi har jo vi er jo et af de lande, der er med i Arktisk Råd, og der er nogle andre europæiske lande med, Norge osv., Sverige, men vi har jo bare den udfordring, at vi er op imod USA, Kina, Rusland. Ja, du skal ikke trykke på den knap hos mig, for så bliver programmet nødt til at blive forlænget. Jeg ved ikke, hvor længe, for jeg er
ved at gå amok over, at vi ikke er mere aktive på den front. Ja. Altså, Danmark er det eneste land i verden, der er medlem af både Arktisk Råd, EU og NATO. Det her burde være vores største udenrigspolitiske tema af alle, også i europæisk sammenhæng. Og vi kunne få kæmpestor indflydelse på hele den europæiske unions håndtering af det her, som jo også indbefatter håndtering af Rusland. Det er også derfor, der er sådan en kæmpe perspektiv den vej rundt også. Præcis. Og Kina. Og det vil sige, at det er vi ligesom, lad mig bare nævne et lille bitte tal, altså hvor mange sidder der ude på Asiatisk Plads i Udenrigsministeriet og beskæftiger sig med Arktis, her hvor vi står nu, der sidder under en håndfuld fuldtidsmedarbejdere på det her dossier. Og det er bare vanvittigt, hvis du spørger mig. Det må vi jo se, om du får en chance for at gøre noget, hvis du bliver udenrigsminister igen. Men Martin, vil du sige noget? Jeg vil bare sige, at det er jo fuldstændig rigtigt, at EU spiller en meget begrænset rolle i Arktis i øjeblikket, men man skal ikke underkende de forsøg, der trods alt er, og den vigtighed, der ligger bag. Jeg tror, der er en lille gruppe i kommissionen, som har forstået, at EU kan spille en kolossal vigtig sikkerhedspolitisk rolle i Arktis, selvom man ikke skulle tro det. Der er jo ingen armé fra Bruxelles, man kan sætte ind. Der er ikke en flåde, man kan sætte ind. Men som en normativ spiller, som en stabiliserende faktor i en region, som i stadig højere grad bliver præget af det, vi talte om lige før, nemlig stormagtsrivaliseringen, der tror jeg, og jeg tror også, der er forståelse for det i Europa. Ursula von Leyen har selv været inde på det, nemlig at vi skal spille en større sikkerhedspolitisk rolle i Arktis. Det her med at komme ind som den, der netop ikke har nogen militære interesser, den faktor, der kan spille en faciliterende rolle på et tidspunkt, hvor ingen jo i og for sig er interesseret i en konflikt, men hvor den alligevel har tendens til ligesom at spille sig op, fordi der ikke er en diskussion, der kan rumme den. Det tror jeg er EU's chance for i virkeligheden at gøre sig nyttig i Arktis. EU er allerede den største finansieringskilde til forskningen i Arktis. EU spiller en meget aktiv rolle i Arktisk Råd. Det er rigtigt formelt set, er EU ikke medlem af Arktisk Råd. Det er ikke engang en observatør i Arktisk Råd, selvom Kina og Italien og alle mulige andre er det. Men det har ikke afholdt diplomatiet i Bruxelles for at gøre sig gældende på en ret markant vis, kan man sige, hvis man sådan kigger lige ned under overfladen og accepterer, at det er altså ikke på den, hvad skal man sige, den larmende måde med høje taler og ministre, der kommer anstigende, så er der faktisk et diplomati, som fungerer fra Bruxelles. Jeg er fuldstændig enig med Martin Lidegaard en gang imellem, så kan man ikke få øje på det, og man kan slet ikke høre, hvad de mener, fordi det er svært at skabe ørenlyd for denne diskussion i Bruxelles. Men lad os håbe, det kommer, fordi som sagt, jeg tror, at EU kan spille en super vigtig rolle i de allernærmeste år i Arktis. Sikkerhedspolitisk, der fylder amerikanerne rigtig meget på Grønland. Vi er jo også med i NATO sammen med amerikanerne. Kunne man forestille sig, at vi fik hjælp også fra europæisk side i forhold til at løfte den opgave på Grønland, som vi jo står ret alene med, kan man sige, altså i hvert fald officielt. Og vi har lige indgået et nyt forlig, hvor vi øger budgetterne i forhold til vores forsvar deroppe. Men kunne vi have brug for hjælp fra EU's side, Martin? Altså hvis du tænker sådan militært og forsvarspolitisk, så ser jeg ikke lige det for mig. Jeg er meget mere nede af den sti, som Martin Breum beskriver, altså faciliterende en fredelig, lavspændingsbæredygtig udvikling i området, ud fra en eller anden international verdensordens perspektiv, rule of law og sådan noget der. Der kunne EU spille en helt afsindelig vigtig rolle. Og det, der er interessant her, er, det har alle stormagterne en interesse i. Fordi ingen af dem kan tåle, at en af de andre får the overhand her. Alle har brug for at kunne bevæge sig i området, transportere sig. Alle har brug for at kunne få adgang til ressourcerne på sådan nogle ordentlige vilkår, hvor man kan få investorer med, og hvor der sådan er nogenlunde stabilitet. Og derfor er der altså en situation, hvor Danmark kan spille en kæmpe rolle i EU, og EU kan spille en kæmpe rolle på at facilitere det her, men ikke militært. Altså den, og det, der er geopolitik jo sorgt nogle gange, altså den ligesom gentleman agreement, der er lige nu, det er, at dem, der afpatruljerer det grønlandske territorium, dem, der formelt står for Grønlands sikkerhed, det er kyststaten Danmark. Altså, det vil sige, det er ikke amerikanerne. Og amerikanerne, de kommer ikke sejlende meget tæt på kysten og tager det ind. Og NATO gør heller ikke. De afmarcherer deres eget område og territorium. Derfor kommer de tæt på nogle gange. Og det, der er en anden, det forstår russerne godt, for de beskytter også deres territorium. Til gengæld er russerne fuldstændig allergisk over for, at NATO som organisation pludselig begynder at sejle tæt på og ind i området.
Og det opfattes som en stor trussel. Og det vil sige, vi har en interesse i, selvom det kan virke som en oprustning, at udfylde den rolle som nation. Og det har fandt også til at stå som radikal her, og har advokeret for flere militære bidrag til Arktis. Det kan virke helt paradoksalt, men det er fordi, det efter min bedste overbevisning er med til at holde NATO lidt på afstand, og amerikanerne lidt på afstand, at Danmark selv påtager sig den rolle. Interessant. Det, der også foregår i Arktis, det er jo så det her kapløb. Men det kan jo undre, når man ser det udefra, fordi officielt så har alle landene sådan set anerkendt at fordele ressourcerne i forhold til havretsloven, og har også erklæret, at de vil overholde den lov. Men det, der så foregår, det er, at man prøver at finde ud af, hvordan man optimerer sine ressourcer ved at finde ud af, hvor de her havsokler går. Kan du fortælle lidt om det, Martin? Altså, det handler om nogle opmålinger, som der er i gang. Ja, altså der er ikke faste grænser på havbunden oppe ved selve Nordpolen. Altså den centrale del af det arktiske ocean, hvis du starter på Nordpolen og så nogle 100 sømil ud til alle sider, der er der ikke faste grænser nede på havbunden. Sådan er det i de dybe have over hele kloden. Og så har man så vedtaget nogle regler for, hvordan skal man få draget de her, sat de her grænser. Og så er vi tilbage ved flaget i 2007. Russerne plantede et flag på bunden, og så blev alle meget forskrækket, fordi så tænkte man, hold da op, hvad bliver det næste? Sender de så krigsskibe op, og vil de ikke følge de internationale regler for grænsedragningen? Det havde ikke noget på sig. Den historie er over. Russerne følger de internationale regler for grænsedragningen i det arktiske ocean. Og der er så nogle forhandlinger nu. Det er sindssygt indviklet, og det tager uendelig lang tid, fordi man skal finde ud af, hvem har ret, og hvad er der med de undersøiske bjerge, og hvem hænger sammen med hvad. Men det korte og lange er, at der er internationale regler for det her, og alle følger reglerne. Så ad år får vi at vide, hvem der ejer hvad, og så skal der forhandles lidt om detaljerne, men det skal som end nok falde på plads. Og så er der en illusion om, tror jeg, at der findes uendelige mængder af olie og gas og sjældne mineraler nede på bunden af det her 4.300 meter dybe hav, som i øvrigt er dækket af tyk is. Det er lidt en pressehistorie, at der er et kapløb om olie og mineraler i den del af Arktis. Det er simpelthen en misforståelse, for der er ingen geologer, der har sagt, at der er noget at komme efter. Men selvfølgelig vil man gerne have så meget, man nu kan få, for hvem ved, hvad man måtte finde en gang i fremtiden. Men det er nogle meget, meget løse fremtidsscenarier. Så det, man i højere grad skal forstå det som, det er, at Rusland gør sig store forhåbninger om at sætte sig på de her havbundsområder, fordi det øger nationens fylde i verdensrummet. Det er et geopolitisk styrkemål. Hvor stor er jeg? Sådan agerer Danmark, sådan agerer Canada, sådan agerer Rusland på de kanter. Så det har ikke så meget at gøre med et hurtigt ryk efter olie, som det har at gøre med en meget langsigtet tænkning om, hvor stor kan jeg blive? Præcis. Og det kan man jo sige, det har du så oplevet som politiker, de her tvister om havbunden. Er det rigtigt, der er ikke nogen udsigt til, at det kunne gå hen og blive højspændt? Altså indtil nu opfører alle fem kyststater sig eksemplarisk. Ja. Vi undersøger videnskabeligt, hvordan vi synes, det ser ud på vores del, og hvordan de forskellige sokkelrygge går ud, og så afleverer vi det hele til et videnskabeligt komité i FN, uafhængig, i princippet i hvert fald, og de validerer så de data, og så får man at vide, hvor langt man principielt set kunne strække sit territorium. Det, der selvfølgelig bliver testen på, om alle opfører sig ordentligt, det er så, når vi så har de her kæmpe store overlap, hvor videnskaben ikke kan bestemme, hvem der skal have territoriet, så skal vi forhandle det. Men jeg deler faktisk Martin Breves optimisme. Og nu kommer jeg jo pludselig i tanke om noget. Det er ved at være nogle år tilbage. Men Martin Lidegaard var jo minister, var udenrigsminister, på det tidspunkt, hvor Danmark sammen med Grønland formulerede det dansk-grønlandske krav til grænserne op ved Nordpolen. Og her lancerede Martin Lidegaard sammen med sin grønlandske kollega jo et helt overvældende, overraskende, stort og i nogens øjne i og for sig et næsten provokerende stort krav helt over til russisk farvand. Det har jeg altid undret mig over, hvad der foregik inde i det politiske værksted lige i de timer, hvor den beslutning blev taget. Jeg er aldrig blevet helt klog på, hvorfor russerne skulle provokeres på den måde, for det var provokerende. Russerne blev rasende, det ved vi. Det er dokumenteret, efterretningstjenesterne siger det offentligt nu.
Jeg tror også, at russerne vil vedstå sig en vis, hvad skal man sige, irritation i hvert fald over det, der skete dengang. Så det kunne vi jo måske få nyhed nu. Det var netop derfor, jeg spurgte, om der kunne være risiko for, at det blev højspændt. Altså, fordi Danmark har jo interesser her, men vi er en lille puttenation og har også gjort krav på meget, som Martin rigtig redegør for. Ja. Er der ikke en risiko for, at vi spiller dag, for højt spil? Jeg vil da godt i dag afsløre, at den diskussion foregik jo selvfølgelig også i mit hoved. Men hvis man har en proces, hvor man bliver enige om, at man følger de videnskabelige data, og derefter forhandler man, så endte jeg med at tænke, det er også lidt mærkeligt, at hvis man har valide, uafhængige videnskabelige data, der viser, at den der solryg altså fortsætter helt over til den russiske sømilgrænse, meget længere, end vi troede, og russerne troede, skal vi så ligesom slå krølle på de videnskabelige data og sige, at vi gør lige ved at kunne krav på halvdelen? Det synes jeg også var en mærkelig beslutning at tage. Ja, det var den beslutning, russerne tog. De gjorde krølle på sig selv og satte deres streg ikke helt nede ved Grønland, men meget længere op nordpå, så det ikke blev, hvad skal man sige, netop lidt aggressivt at se på. Nu en kort fortalt. Ja, men de havde da rigtig videnskabelige data til mere, som jeg forstod det. Altså, det kan så være, at de får det nu, hvor de er i gang, som du selv har skrevet om i Weekendavisen. Så kan det være, at de kommer. Men altså, min pointe er her. Russerne blev lidt pikerede, men de accepterede sådan set, at spillereglerne var overholdt. Nu er de så selv i gang med at prøve at kigge på, om der er andre højderykke. Ja. Og mit gæt er, at altså, by the end of the day, skal man så sætte sig ned, og det tror jeg på, vi kan. For alle har en interesse i, at der er fred deroppe, for ellers kommer der ikke nogen investorer til at hverken havnene eller transporterne, eller ressourcer, hvis der skulle være nogen alligevel, selvom vi ikke kender så meget til det. Det er jo et vidunderligt eksempel, synes jeg, på hvor meget der er på spil i Arktis, og hvor hurtigt tingene kan gå galt, fordi det på mange måder, ikke bare det, vi lige har talt om, men på fiskeri, på minedrift, på transport, på militær trafik, jo i en eller anden forstand stadig er relativt ureguleret område. Der er ikke en vanedannet praksis for, hvordan man skal opføre sig hverken på den ene eller den anden front i Arktis. Og det betyder jo, at alle prøver sig frem, og hvis ikke man på forhånd har et regelsæt eller en kodeks eller en forståelse for, hvordan det skal foregå, jamen så er det, man løber ind i de her risici lige pludselig, så opstår der spænding om noget, som ingen har interesse i. Og her er det, at man så lidt famlende måske leder efter nye måder at løse problemerne på. Kunne EU spille en rolle, for eksempel, som normsættende, som stabiliserende faktor, som vi allerede har talt om? Og det tror jeg er en mulighed. Der er andre muligheder, man kan se på. Der er folk, der siger, nej, lad os frede hele det arktiske område. Lad os lave det til en verdenspark. Lidt ligesom Sydpolen. Det er ikke mere end et par uger siden, at 140 internationale miljøorganisationer endnu en gang hævede flaget og sagde, at vi skal frede hele Arktis, inklusive Grønland, hvor al minedrift og olie- og gasefterforskning skal være forbudt. Fordi ellers kan vi ikke beskytte dette fabelagtige naturområde, som Arktis er. Så der er uendelig mange forskellige synspunkter på, hvad der bør ske i Arktis. Og det der eneste, der er helt sikkert, det er, at der er rigtig meget, der kommer til at ske. Det er der helt sikkert ingen tvivl om. Et andet sted, hvor der er tvist og splid, eller i hvert fald interessekonflikter, det er jo Grønland, og der har Danmark jo i den grad en rolle at spille. Blandt andet har man jo set fra amerikanernes side det her berømte forslag fra Trump om at købe Grønland. Var det også et udtryk for, at amerikanerne nu går mere helhjertet ind i Arktis og prøver også at signalere over for både russerne og kineserne, altså hold jer lige væk, det her det er vores? Ja, amerikanerne har altid haft en meget stærk interesse i Grønland, og det er ikke første gang, de har givet et tilbud på at købe det her kæmpe, kæmpe stykke land til Danmark. Og Danmark har hver gang takket nej i øvrigt i enighed med dem, der har repræsenteret grønlænderne under forskellige former og gennem tiderne. Og det er en delikat balance. Amerikanerne betragter det som deres, kan man sige, bagland. De har Thulebasen, som er nøgleinstitutionen til forsvar af det amerikanske territorium. De opfatter Grønland som deres baghave.
de har accepteret, at, at det altså ikke er, om man så må sige, under deres ledelse politisk, men det er det jo for alle praktiske formål militært. Grønland og Danmark har indtil i dag været enige om, at det var nok en fordel. Undervejs har Danmark taget beslutninger uden at rådføre som grønlænderne, skylder jeg også historisk skrivning at sige. Men i nyere tid har vi været enige om, at det er sådan, at vi alle har en interesse i at være under amerikanernes militære beskyttelse. Men vi har også været enige om, at vi vil gerne have, de er på Thulebasen, men vi er egentlig ikke specielt interesseret i, at de er meget mere tilstedeværende militært i resten af Grønland, og slet ikke massivt med masser af mennesker og baser og den slags ting. Fordi Grønland er et lille samfund rent indbyggermæssigt. Det er et sårbart samfund. Så grønlænderne er interesseret i økonomiske investeringer. De er også interesseret i at blive mere selvstændige økonomisk og løsrive sig lidt fra Danmark. Derfor vil de gerne have amerikanske investeringer, og kinesiske, og europæiske. Og så er der selvfølgelig en politisk diskussion i Grønland om, men altså, hvad skal den selvstændighed gå ud på, og kan vi være det altså, i vores egen ret, eller skal vi ligesom læne os lidt mod Danmark stadigvæk, eller mod USA, eller og så videre. Og det er ligesom i Danmark en stor diskussion. I Danmark er vi nok mere enige, end de er i Grønland. Vi vil bare gerne beholde Grønland som en del af et fælles, men vi er blevet meget opmærksomme på, det tør jeg godt sige, helt ude fra det yderste venstre til yderste højre. Vi er også enige om, at det er Grønlandens eget valg, og at vi derfor er nødt til at gøre vores hoser noget mere grønne over for grønlænderne. Altså gør det meget klart for dem, hvad vi kan tilbyde. Også lidt mere kontant, end vi har været vant til. Og det er en proces, der pågår hele tiden. Og som jeg nævnte tidligere, noget af det, hvor vi virkelig har set en forandring i dansk politik på det område, det er, hvor meget vi inddrager Grønland og Færøerne i vores udenrigs- og sikkerhedspolitik. Og det er vi ikke færdige med at se flytte sig, tror jeg. Det vi diskuterer i den her serie, det er også, hvordan Europa skal forholde sig til den nye verdensorden. Og kommissionens formand, Ursula von der Leyen, taler om, at Europa skal lære at tale magtens sprog, at Europa skal være en geopolitisk aktør. Hvis vi skal se på de interesser, de europæiske lande har i den arktiske region, er vores bedste kort så stadig at alliere os med amerikanerne og håbe på deres beskyttelse? Er det det bedste for Europa og for Danmark i forhold til Arktis, eller skal vi i stedet satse på at få en mere selvstændig stemme som europæere? Ja, jeg synes, at EU skal gøre rigtig meget mere end i øjeblikket for at få indflydelse i Arktis. Men man er nødt til først at fortælle, hvorfor man gør det, fordi det bliver ofte misforstået i Arktis. Grønland meldte sig ud af det europæiske fællesskab i 1983 efter 10 års medlemskab. Da de endelig fik chance, skyndte de sig at melde sig ud. Norge har aldrig meldt sig ind. Islændingen vil ikke røre ved EU. Færingerne vil heller ikke være med. Og det handler alt sammen om fisk. Der er en forestilling i Nordatlanten om, at europæerne kommer, og hvis de kommer, så tager de fisken. Og før man får lagt det spøgelse i graven, jamen så bliver der ikke meget forståelse for EU's rolle i Arktis. Så man er nødt til at melde meget klarere ud, hvad det er for interesser EU vil pleje i det arktiske. Det har man arbejdet på nogle år, men det går rigtig, rigtig dårligt. Så skal man også få lagt den, på en eller anden måde skal man anerkende, at det man gjorde med sælerne, det var en fejl. Man har ødelagt sælskindsindustrien i Grønland fuldstændigt ved et forbud mod sælskind i Europa. Det er en lang historie, men EU har lavet et forbud mod sælskind, og det har ødelagt hele handlen med sælskind i Nordatlanten. Det er en katastrofe. Og det er det stadigvæk. Så den skal man også ligesom have sagt undskyld for og gjort noget ved det. Men når det så er sagt, så tror jeg, som jeg sagde tidligere, at EU kan sagtens spille en stabiliserende rolle, en sikkerhedspolitisk stabiliserende rolle i Arktis. Det gør man allerede på forskellige vis. For eksempel Copernicus, tror jeg det hedder, det store satellitprogram, som man stiller til rådighed, undskyld, for de arktiske kyststater, til redningstjeneste, til fiskerikontrol og hvad det nu ellers kan være. Super vigtigt element. Og så kan man spille på rigtig mange tangenter fra EU's side. Jeg kunne også tænke mig at høre dit bud, Martin, for det er jo en af de store diskussioner, der foregår nu i Europa, også i forhold til, at man skal blive en geopolitisk aktør. Og der er den her scene jo en af de mest interessante, for her ser vi det, der gør, at EU begynder at reagere, nemlig rivalisering mellem amerikanerne, russerne og kineserne. Og det overordnede spørgsmål for europæerne er selvfølgelig, hvilken vej skal vi gå?
Skal vi alliere os med amerikanerne? Skal vi stå i egen ret mere alene? Eller skal vi på en eller anden måde spille stormagterne ud mod hinanden? Hvordan ser du Europas vej frem, hvis nu skulle være i forhold til Arktis? Hvad er vores vigtigste kort? Men det er jo en rigtig analyse i hvert fald. Lad os starte der. At den nye multipolare verdensorden, for at bruge et fint ord, vi kigger ind i, hvor vi ikke længere har én supermagt, der kan være politibetjent for altså resten USA. Af verden, USA. Ja. De hverken kan eller vil, også på grund af alle de krige, de har haft så dårlige erfaringer med. Og det siger de jo meget klart. De siger det på lidt forskellige måder. Obama sagde det på sin måde, Trump på sin, og Biden siger det samme nu. Og budskabet er jo til Europa, tag mere ansvar selv, under forskellige former. Og det skal Europa selvfølgelig gøre. Men med til det hører også, at Europa får større bestemmelse på, hvordan de så vil gøre det, og hvad de synes, der er vigtigt i den nye verden, vi kigger ind i. Og der er både, der er der en ret store nuanceforskel, efter min mening. Altså, der er ingen tvivl om, at USA er vores vigtigste militære allierede. Men når vi snakker klima, når vi snakker bekæmpelse af økonomisk ulighed i verden, når vi snakker Arktis og hele det bæredygtige udvikling deroppe, så er der store nuanceforskel på det, der sådan er mainstream europæisk opfattelse af, hvor verden skal gå hen, og mainstream amerikansk, afhængig af, hvem der sidder også som administration, ikke, i USA. Og der bør altså Europa tage større forsvarspolitisk ansvar i nærområderne, og tage større økonomisk ansvar for nærområderne, inklusiv Arktis. Herunder kæmpe for, også på det arktiske område, men også på handel og klima, på det, man kunne kalde en regelbaseret verdensorden med et fint ord. Altså, at man har nogle fælles regler, alle store magter, uanset hvor uenig man er med alt muligt andet, når det gælder handel, når det gælder, hvordan man rejser i Arktis, når det gælder, hvordan man håndterer klimaet, der spiller vi på samme regelsæt, også selvom vi har divergerende interesser. Det er Europa alene, der kan bære den verdensorden frem, også i Arktis. Og det er Europas chance og rolle, og den selvbevidsthed og enighed, det kræver, er der ikke endnu. Men den tror jeg, vi bliver presset frem, fordi alternativet er, at ingen europæisk stat har nogen indflydelse på den nye verdensorden. Og det ville alle trods alt gerne have. Og kort til sidst, Martin. Ja, hvis der er tid til et kort, konkret område, hvor jeg tror, at EU kan spille en langt større rolle i Arktis, det er ved at facilitere dialogen med Rusland. Rusland er og bliver den store arktiske magt. Det kan man se på et landkort. Rusland er gigantisk i Arktis. 40.000 km kystlinje. Et fuldstændigt enestående arktisk land. Og EU har muligheden for at facilitere dialogen med russerne, som er meget interesserede i at samarbejde med andre i Arktis. Der sker bare for lidt. Arktisk Råd er en udmærket platform, men det bør ikke være den eneste. Man kunne sagtens involvere langt flere fra det russiske civilsamfund, fra hele det nordlige Rusland, alle de arktiske folkeslag. Hvorfor er de ikke med til klimakonferencerne? Hvorfor er de ikke med til forskningskonferencerne? I langt højere grad i Europa, end det sker i øjeblikket. Her tror jeg, at der er en enestående og meget, meget åben dør for EU. Man kan ligesom vandre ind her og sige, er der nogen i Rusland, der vil tale med os om klima, om teknologi, om energi i de arktiske egne? Ja, det vil russerne gerne. Der er bare ikke rigtig nogen i øjeblikket, der inviterer dem på rigtig effektiv vis. Her kunne EU spille en rolle i morgen. Det bliver interessant at se i hvert fald, hvad der sker. Jeg er sikker på, at Arktis også vil fylde meget de næste 10 år. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kom, Martin Breum og Martin Lidegaard. Og også tak til jer derude, der fulgte med. Husk, at vi snart er tilbage med et nyt afsnit om Europa og den nye verdensorden.